Ja, vi er i gang igen. Vil du sige hej, Niklas? Hej. Så han er med igen. Det ville egentlig også være lidt mærkeligt, hvis du ikke var med, og det var vores begge tos kanal, tænker jeg. Mm. Jeg tænker også, at når vi skal til Hillerød og sådan noget, skal vi så ikke også lave en masse sjove vlogs og sådan noget? Jo, det er klart. Og sådan okay mange herinde lige nu. Money Killer, der er en, der hedder. Kom nu. Jeg har lige lavet et par jernhakker. Fordi at, det er det 13. episode, og vi har 2 episoder til vi skal rykke op i B. Så jeg tænkte, det skulle lige meget med alt det jern der, vi mine arbejder ud af det. Kan du udlægge min bedste rækker? Der er mega meget jern i her, jeg kan tage. Jeg har ikke så god internet, fordi jeg er lige i gang med at uploade en video, så der er nok lige lidt serverfejl og sådan noget. Men det går nok. Det er der i hvert fald ikke i næste episode. Håber vi da ikke på. Nej. Nu tror jeg, at vi min den her blok væk her. Det er altid på jernet. Men i 13 episoder, det er da også fedt. Når vi når 100, så laver vi champagne og alt muligt. Yes. Så, men I skal altså huske at subbe videoen. Er du der, Niklas? Ja, ja. Det var det. Jeg tror også bare alle de videoer vi har lavet, ikke? De fylder 15 GB indtil videre. Ja, okay. Det er sådan... Til sammen, ikke? Jo, sammen. Men så er det heldigt, at jeg har 1500 af dem. Yes. Og hvis vi mangler plads, så køber jeg bare et nyt bundkort. Eller hukommelseskort, som det hedder. Mm. Så. Så, men jeg tænkte lige, vi skulle filme. Kan I se, hvad jeg mener? Der er godt dårligt internet. Og lige snart jeg lægger den der YouTube-kanal, eller den der video ud, så kommer den frem. Men har du fået lagt nogle videoer ud, Niklas, på din kanal? Hvad? Har du fået lagt nogle videoer på din kanal? Ikke endnu. Nå. Men jeg vil også bare lige huske at sige noget. På min kanal, der spiller jeg Minecraft. Jeg spiller hvad hedder det, Left 4 Dead 2. Og nogle gange også Euro Truck Simulator, men det er bare lidt kedeligt at kigge på. Ja. Jeg spiller Garry's Mod og Counter-Strike Source. Og på et tidspunkt kommer den nok også noget GTA. Fedt. Jeg overvejer også lidt om... GTA. Jeg overvejer lidt om jeg skulle købe sådan en... hvad hedder det? Der filmer PlayStation. Mm. Wow. Hvordan mistede du liv? Hvad? Hvordan mistede du liv? Det er fordi, at mit internet er så dårligt, så når jeg miner en blok, så kommer den tit igen, og så hvis jeg bare går ind i den, så spawner jeg ind i den, og så mister jeg liv. Kan du se, at jeg har mistet liv?
spiser lige noget mad. Men vi skal da også vi kan da også lige forklare lidt, hvad vi vil lave på den her kanal. Ja. Altså, lige nu der er det jo klart, at vi spiller Minecraft, ikke? Mm. Altså, jeg tænker også, der kommer noget GTA også. Hvad med dig? Jamen, ja, GTA. Og vi kunne også spille Left 4 Dead, det er på tilbud på Steam. Hvad koster det? 29. Så man får 100 eller andet eller sådan noget. Okay, hvad handler Et det om? sindssygt tilbud. Hvad handler det om? Hvad? Hvad handler det om? Det er zombie-overlevelse. Okay, det skal vi spille. Jeg elsker sådan nogle spil. Mm. Trækker det meget? Nej, ikke rigtigt. Det trækker faktisk sådan nogenlunde ligesom Minecraft. Ja, okay. Jeg skal bare... Din computer kan godt trække sådan noget som Counter-Strike og sådan noget, ikke? Jeg ved det faktisk ikke. Det kan trække LOL uden at lag. Ja, okay, så kan den sagtens trække det der. Ja, jeg skal bare have et bedre grafikkort, så det bliver lidt bedre grafik. Fordi det kan godt lagge en lille smule. Sådan, men det skal det ikke gøre, så jeg skal opgradere min computer lidt. Det er sådan hjemmebygget, der er ret gammel, ikke? Sindssygt meget alligevel. Skal jeg få noget af jeg får det der Optifine. Det skulle gøre det lidt bedre grafik. Jeg vil virkelig gerne have bedre grafik. Det er heller ikke så god grafik på vores video. Har du ikke lagt mærke til det? Hvad? Det er heller ikke så god grafik på vores... Nej. Kender du der Far Cry? Far Cry, ja. Det kan vi også prøve at spille. Jeg har det til PlayStation. Shit. Men hvis vi køber sådan en til PlayStation, så kan vi også optage det. Mm. Jeg overvejer i hvert fald. Ja. Men jeg ved godt, det ikke er så spændende at sidde og kigge på min mining, men det gør vi lige nu. Så jeg tænkte, vi kan lige så godt få lavet nogle episoder. Vi er nok til 13 dage efterhånden. Hver dag, hvor der kommer videoer. Nej, det er dumme hakke. Jeg har et par hakker inde. Ja, jeg har med. Jeg har jo stadig 3 iron hacker på mig. Jeg har 6 plus den jeg bruger. Jeg ser sygt mere meget. Jeg kan ikke glemme bare at tage alt op i loftet. Det gør jeg i hvert fald. Og ja, vi har 35. Hvor langt er der egentlig over til enden? Okay, vi når min hele underetagen ud. Det skal vi gøre. Hvordan? Hvorfor? Det er bare sejt. Jeg er næsten der. Hvor lang tid er der? Der er en blok eller sådan noget. Kan jeg lige godt se, hvor lang tid der er tilbage? Ja. Der er 5 minutter. Det er jo sagtens noget. Der er kun 2 bloks ind. Shit. Så er vi bare ikke med at lave bagefter. Nej. Så går vi bare op på næste etage. Ja. Og jeg har også hørt, du har tjent lidt penge, hvor det skal YouTube der også lige lov at gøre. Niklas? Hvad? Hvor jeg har hørt, du tjente lidt penge her tidligere i dag.